Emma og minkavleren Kirsten i studiet. Johanne, hvad er det, du laver? Jamen, jeg er aktivt og frivilligt medlem af Anima. Jeg står blandt andet for at producere kampagner, der skal vise de sande forhold for pelsdyr og landbrugsdyr i Danmark. Kirsten, hvad er det, du laver som minkavler? Som minkavler så arbejder jeg med dyr, og det elsker jeg, og jeg arbejder fra 7 til 7 hver dag med det, og så producerer jeg minkskind. Johanne, hvad er din holdning til pelsavl? Pelsavl, det er dyrmishandling. Det er forkert at holde dyr fanget i små bure, og det er også derfor, jeg er nogle af dem, der tager ud og lukker burene op, så mængden kan komme ud. Det kan på ingen måde være rigtigt at gøre det. De er skadedyr, og de er ikke en del af fødekæden, så de bare formerer sig og bliver større og større, da de ikke har nogle naturlige fjender, som vil skade dem eller æde dem. Så det er dyrmishandling, det du gør. Det vil aldrig kunne kaldes dyrmishandling, så længe de her dyr Okay, jeg tror bare, vi stopper den her. Kirsten, hvad er din holdning til falsk pels? Jeg synes, det er meget mere naturligt at holde varmen af naturens egne materialer, i stedet for at producere falsk pels, som udleder så meget CO2. Nu er mink jo rent faktisk et af de dyr i Danmark, der udleder mest CO2, og det belaster miljøet voldsommere end at fremstille falsk pels. Kirsten, lever dine mink under gode forhold? Ja, det gør de. Så længe de spiser og drikker, så har de det godt, ligesom alle andre vilde dyr og kæledyr. Om de så spiser eller drikker, I vil aldrig kunne tage jer ud af, at de holder dyr fanget i buer, der er alt for små. De har ikke engang adgang til f.eks. svømmevand, selvom de er vanddyr og lever mere end 50% af deres liv i vand i naturen. Det er svært at reflektere over et emne som dette, da vi alle har forskellige holdninger. Tak for i aften.